godt tænke mig, at der kom en togforbindelse mellem Thisted og Aalborg. Jamen, jeg vil bare gerne tilbage til, hvordan det oprindeligt var, inden det blev lagt sammen. At skatterne bliver sænket på frugt og grønt. Der kommer nogle små virksomheder ud i de små landsbyer der. Det er mit håb. I år 2017, der har vi fået et betydeligt bedre sygehussystem. De sociale, de skal lønnes bedre. Skal vi have et bedre velfærd, så må de også op med lønningsposerne. Systemet skal være noget bedre. For det, de har lavet nu, det er i hvert fald helt af helvede til. Jeg synes, vi skal have tung trafik væk fra midtbyen Aalborg. Og så synes jeg, at vi skal have mere kontrol med nattelivet i Jomfru Ane. Jeg vil gerne være frisør, når jeg bliver voksen. Og det skal være bedre på skolerne. Og vi skal nok få lidt flere penge og sådan noget. Jeg synes, der skal være flere håndbold- og fodboldskoler. At vi har et velfungerende kulturhus i Thisted. Og den skal helst have fungeret i hvert fald de seneste 5 år. Der håber jeg ikke, at folk går for meget op i den der lønplan, for det kommer til at skade hele den danske økonomi på længere sigt. Jeg går også på skolen, og jeg synes også, at der skal være, om 10 år skal der være mindre lektier, men så klæder jeg til kommunen. Bedre børnepasning. I dag er det meget sådan fra 8 til 5, og jeg kunne godt tænke mig, at man kunne passe sine børn lige meget, hvorfor et arbejde man har. Vi kan forbedre miljøet mere, ligesom vi er i gang med nu. Den skraber indvandrerpolitikken, der er nu. Bedre pasning af man gør noget mere for det, antallet af politikredse, så vi kan få flere herop. Udvidet i forhold til antallet af politikredse, der er nu. Jeg synes, her i Brønderslev, der har vi rigtig meget brug for en halv mere. Jeg har utrolig mange unge mennesker, der gerne vil dyrke sport. At sunde og kvalitetsvarer, de skal falde i pris, simpelthen. Og så det usunde, det må gerne have lov at stige i pris. Fremskridt inden for alt, hvad der hedder miljø og sundhed og energi og jamen, alle de steder, hvor teknologien gør, at vi laver fremskridt. Jeg synes, sygehusene de skulle blive bedre. Meget bedre. Jeg synes, der skal være mere motorvej op til Thy. Jeg ser gerne, at det bliver bedre busforhold i Nordjylland. Jeg synes, kommunesammenlægningerne skal ophæves. Det er noget skidt. Jeg synes, der gør noget mere for de ældre og de handicappede. For eksempel med hjælpemidler, centraler og sådan noget med, at de kunne have åbent lidt længere, så man kan få hjælp, når man har brug for. Jeg synes, der skal være billigere busser. Jeg synes godt, det kunne ligge en pongerbutik inde i Aalborg. At buspriserne er alt for høje. Jeg synes, vi skal have nogle flere motorveje i Nordjylland, så vi kan komme frem til vores arbejde rettidigt. Jeg synes, skolerne de skulle have råd til, at man kunne komme på flere lejreture. Jeg synes, i fremtiden at der skal være gratis transport inden for byerne. Jeg synes, at Nordjylland de mangler nogle visioner. Jeg synes, vi sakker bagud i forhold til de andre store byer i Danmark, som vi sammenligner os med, som for eksempel Odense og Aarhus. Jeg synes, at priserne på mad og forskellige ting skal være mindre. Jeg synes, det skal være nemmere at komme ud i lufthavnen med offentlig transport. En metro eller sådan noget, det vil være sejt. Jeg går på Sofiendalsskolen, og jeg synes, det kunne være fedt, hvis vi fik en legeplads og nogle bedre toiletter, fordi vi er vildt klamme. Måske det, at vi skal have en ny Limfjordsforbindelse. Vi skal udbygge den nuværende og have en ny Limfjordsforbindelse, så trafikforholdene bliver bedre i Nordjylland. Og så skal vi sætte ind på vores skoler. På skoleområdet der skal vi bruge nogle flere penge på at forbedre forholdene for skolerne og for børnene på skolen. Støjbladsskolen, og jeg synes simpelthen, at broen skal være billigere. Jeg synes, vi skal have bedre børnepasning for vores børn og mere omsorg for vores børn i daginstitutionerne. Jeg synes, i fremtiden, der burde politikerne gå mere ind på at hjælpe os unge studerende, end at lave de der spil i fjernsynet, hvor du kan vinde millioner og sådan noget. Og så, det synes jeg bare, det er åndssvagt. Vi skal have noget mere grøn energi. Jamen, jeg mener, at vi skal have nogle sikre vindmøller i Danmark. Jeg går på Stolpedalen, og jeg synes, at vores talenter skal blive meget, meget bedre om 10 år. Det virker som om, at alt trafik, offentlig trafik, det stopper ved Aarhus. Alt nordvest for Aarhus, det findes ikke i offentlig trafik. Især de gennemgående IC-tog mod Thisted fra København. Der er kun 1 eller 2 meget, meget tidligere om morgenen og meget sent om aftenen. Der er rigtig dårlige forbindelser. Det må vi kunne gøre bedre.